kæft, han tager. Det er så. Jeg vil så blive lidt længere. Der kommer han op igen. Der var han. Han blev væk. Bruno! Dudut! Det er ikke simpelthen tabt. Kan I ikke tage en tur mere? Ja, vi nåede ikke helt. Vi gjorde det. Så vil jeg gerne med til det. Jeg vil ikke have siddet alene. Jeg vil også godt være med. Ja, jeg vil ikke være med. Det er det sidste. Jeg synes, du er beredskabschef. Han skal ind. Ja.